readying all players. Men hvorfor skal man så gøre det? For det går hurtigere, hvad? Ja, måske. Han er overfor 105. Ja. Ja. Det bliver godt for os, det her. Ja, det tror jeg. Okay. Jeg bliver nødt til at lede på afstand. Jeg hører en, der er lige ved siden af den røde container. Der er flasher. Over til højre. Kæber bare, du kæber bare. Ja. Eller væk. Ja, tak. Godt skud. Sammen igen. Spørg de kæreste sige for. Kæft, den så jeg sent. Okay, C4 lige i plads. Ved du, hvor du bare, nej. Lav til højre, bare kæft. Ja tak, tak. Man! Shoot! Ja, ja, det gør. Og så er lortevåben nu. Husk, du har shotgun. Ja. Ja. Så prøver jeg med venstre skud. Jeg hører en tæt på. Bag det, bag det, bag det! Han er i en rød kasse, rød kasse. Ja tak, man! Det er så fucking godt, Rune! Kæft, det er der, man! Det er så vigtigt, det der! Ja, kæft, hvor er det godt, man! Oh my freak! Fandme godt spillet, det der! Ej, det var rigtig heldigt. Venstre kasse er der en oppe i. Ah, ah. Nå, han er snittet. Åh, oh, jeg blev skudt. Jeg så ikke hvorfra. Jo, over til højre. Ja, han er lige der omkring dig. Shotgun. Nej. Sæt mig heller ikke nemt, når man er. Nej. Så rammer det ikke mig. Så løser vi bare fremme. Ja, vi laver den samme som de første runder.
godt. Men er i spawnet. Ej, han fik mig. Med knife. Vi lurer til venstre. Hvor er han? Ja, jeg ved godt, men den, vi begynder til at hjælpe mig der, fordi jeg står til ingen, hvor han kommer. Ja, han fair nok, jeg vidste ikke, jeg så heller ikke det med lyden. Hjert! Du er en konge. Over til højre. Ikke sind. Okay. Hvad er den her? Skal bare holde. Nej, herovre, jeg vil spawn. Du går spawn nu. Du er kongen. Jeg kiggede, om de skulle med en knife, mand. Det var fucking godt, mand. Ja, det var dejligt. Slask op i skur, der. Okay, de rusher helt sikkert også nu. Tag pistolen. Og indtil til højre var der. Nå, der er stenen, der er nede ved dig. Ja, der er den fra, ja. Godt, godt du. Han kommer nu efter den. Han går ind nu. Shoot me fucking cola, man! Fuck Martin, det er det godt det her. Og så igen. Ej, vi har simpelthen... Kom så! Nej, vi har 5 runder. Ja. Til at vinde en. Ja. Bare, vi skal bare stille og roligt. Samme princip igen. Vi kører og skal rushe den lige. Tag pistolen først. Ja. Læg huset til venstre. Ja. Jeg ramte ham. Og jeg ser nu helt ude til højre. Flash ham, flash ham. Han flasher. Ah, ja. Okay, ind og tage. Fuck, nej! Man! Kom nu! Fucking dårligt, mand. Nå, videre. Skal vi hjem og vente sig hus? Ja. Nu skal jeg stå lige foran mig. Helt ud til højre. Jeg har ikke en skid. Flash ham. Han ligger derovre. Vi kom. Og til venstre, i gang. Gå på anden, gå på anden. Jeg rammer ham. Ja, ja tak! Tak. Så vinder vi den kraftedme. Fuck, hvor er det vigtigt, at den 20.02! Det var sgu okay. Godt, så det shit, den. Meget bedre spillestil, vi havde her. Pine, den er god til os. Ja. Ja. Well, decree. Keep us. Fjæs, ja. Hvad skriver han? Hvad skriver han? Ej, det vil jeg ikke spørge noget, gør det? Skriver han.
Fuck, hvor var det vigtigt, mand! Ja, det var faktisk lidt vigtigt.